Velkommen til Bantustan News. Mit navn er Emma Brandt. Bantustan har åbnet en ny idrætspark, hvor børnene kan komme og spille fodbold, svømme eller dyrke en anden form for sport. Det er stor succes, men problemet er, at børnene ikke altid kan få fri. Vi har vores reporter igennem. Charlotte, er du der? Det tror jeg, hun er. Og vi er inde i idrætsparken, hvor der er rigtig mange drenge, som skal ind og spille en masse fodbold nu. Hvor alle de ældre elever, de er en slags ledere, hvor de guider dem i, hvornår de skal få lov til at spille. Og det her det er så lederen af idrætsparken, og han hedder Mathias. Hvordan er det at være leder af den her park her? Det er lidt svært at holde styr på alle de børn, der løber rundt og larmer, men jeg tror, det skal nok komme til at fungere det hele. Og så er det meningen, at vi skal have en stor fodboldturnering her i gang. Så de er vilde med, at det er fodbold der? Ja, det virker i hvert fald sådan ud, men desværre nogle af dem er lidt svært at få fri for arbejde. Så. Forståeligt nok. Idrætspark! Tak for den melding, Charlotte. Charlotte har nu bevæget sig videre op til Alumania, hvor hun har truffet 2 piger. Hej, og nu står vi uden for Alumania, og vi skal til at interviewe 2 piger, der hedder Nicoline og Alma. Hvad synes du om det her land? Er det sjovt? Ja. Ja, jeg siger også, altså, der er mange ting, man kan lave, sådan forskellige ting og besøge. Hvad arbejder I som? Lige nu arbejder vi i uleværkstedet. Uleværkstedet, og hvad er det for noget, I laver der? Laver I uler, eller hvad? Ja, sådan, man kan lave bogmærker og postkort og sådan noget. Nå, så det er sådan lidt noget kreativt noget. Ja, det kan man godt sige. Så I skal have lavet noget til derhjemme, eller hvad? Eller vi skal sælge det på torsdag. Hvor mange penge får I så hver dag? Altså, vi har ikke helt rigtig fået løn endnu, så vi ved det faktisk ikke. Det kommer an på, hvor meget vi laver. Okay. Hvad er du i gang med lige nu, Alma? Jeg er i gang med at, jeg er i gang med at dekorere sådan nogle plakater. Plakater, og hvad reklamerer du for, hvis du reklamerer? Altså, det er sådan nogle uler, som alle mulige, som jeg har tegnet, så har vi sat dem op på, sådan et stort stykke papir. Nå, ej, det lyder da cool. Ja. Og hvad laver du, Nicoline? Laver du også nogle uleplakater, eller hvordan? Ja, det laver jeg også. Laver du det sammen med Alma? Nej. Så du laver det alene? Ja. Nå, det var også godt. Tak fordi I gider at være med, det var rigtig godt. Charlotte Andreasen, Alumania. Charlotte har nu også fanget 2 piger i New Zealand. Lad os se, hvad deres uge går ud på. Hej, og velkommen til New Zealand. Og vi vil så interviewe nogle af pigerne, som er med her af en restaurant. Hvad synes I om jeres hus? Det er godt. Er det godt? Er det en sjov det her? Ja, det bliver rigtig sjovt. Hvad er det for noget, I skal lave? Pandekager. Vi skal tælle nogle pandekager. Så I laver et pandekagehus? På en måde, Nå. Kan I godt lide pandekager? Ja. Det er rigtig sjovt. Kan I lige vise os, hvad er det for noget grej, I har her? I har simpelthen alt. Hvor mange er med i den her café her? 20. 20? Er det drenge og piger? Eller er det kun piger? Det er drenge og piger. Det lyder fedt. Og det herinde er det pandekagerne, vi lavet, og hvor alle børnene arbejder med at få lavet en masse god mad. Charlotte Andreasen, New Zealand. Jeg har lige fået at vide, at Bantustans Bank er blevet udsat for røveri. Vores reporter Charlotte er selvfølgelig derude. Nu står jeg uden for banken i Bantustan, og der har lige været røveri, og der er rigtig mange, der er chokket over det. Og ham manden, der har gjort det, han er anonym, og lige nu er han faktisk på fri fod, så vi ved faktisk ikke helt, hvad der sker lige nu. Og nu står jeg med bankdirektøren, og hvordan har du det med det? Er du chok? Jamen, jeg er simpelthen så chokeret over den her usle gerning, der er blevet begået mod mit personale og mig selv. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal beskrive det. Nej, havde han våben, eller hvordan så han ud? Nej, men han var meget spinkel, og så var han hurtig på fødderne. Ja. Hvad skete der med ham? Fik I taget de penge fra ham? Altså, så havde vi en flink ung mand ved navn Andreas Fag, der fik fat i ham. Ej, det var godt. Det var virkelig og så, godt. Skulle han til at blive politibetjent, eller hvad? Det skulle han nok. Ja. Røveren har valgt at være anonym, men er heldigvis blevet fanget. Det var alt, hvad vi havde for jer. Fortsat god mandag.